Hej YouTube. Fredag i morgen jo, klokken 15. Der kan I spille Fortnite med os, hvis der er nogen, der ser med, der spiller Fortnite. Men I skal like, hvis I godt vil spille Fortnite med os. Og ikke like, hvis I ikke vil. Så skal I bare trykke på den der dårlige video. Okay. Det er mig, og selvfølgelig mig. Og hvis at I ikke, hvis I ikke har Fortnite, så bare like alligevel. Ja, bare like. Det skal lige. Ja. Teenage. Fredag klokken. Ja, fredag klokken 15 i morgen, der kan I spille med os to. Så hvis du har en marker eller dig selv, så spiller I bare med os.